Kan du finde Gangnam Style? Okay, ind i video. Og hvad så? Hvad så? Hvor går vi så hen? Video. Okay. Ind i video. Okay. Kommer der reklame? Og hvad så? Okay, nede i hjørnet. Hop. Okay. Kan du danse for far? Ja. Ej, hvor er du dygtig, skat. Aha. Er mor der ikke? Okay, mor er i videoen, okay. Det er kun 10% efter. Ja, iPad'en er træt, det er rigtig, skat. Kan du stoppe den? Tak skal du have, skat.